jeg vise jer en ny øvelse for ryggen. En øvelse, jeg kalder pilen. Den foregår på maven, og vi får fat i faktisk ikke kun rygmusklerne, men hele bagsiden af vores krop. Vi skal ned og ligge på maven. Her ligger du armene ned langs siden. Du har dit hoved løftet, men du kigger ned i måtten ned foran dig. Din nakke er en naturlig forlængelse. Så spænder du op i din mave, spænder op i dit bækkenbund. Tager en dyb indånding og løfter så overkroppen op. Løfter armene op, samler skulderbladene og trækker hænderne ned mod dine fødder. Du løfter op i dine ben, så du nu har aktivitet på hele bagsiden af din krop, fra top til tå. Her holder du øvelsen den tid du kan, minimum 10 sekunder. Løft gerne op. Og sænk ned. Du holder en kort pause, du kan hvile hovedet på den ene side. Nu kigger du ned igen. Spænder i maven, spænder i bækkenbund, løfter op, løfter armene, samler skuldrene, trækker hænderne ned, løfter benene. Holder dit fokus. Og sænker ned. Og kommer hele vejen op. Tak fordi I så med.